Velkommen til Tornelykke. Vi er et firma, der er startet af Jens Peter Slebæk i 1998 på Tåsinge her ved Svendborg. Vi arbejder med nyanlæg, lige fra beton og til kloakering, til nyanlæg af haver og servicering af parker og af haverne efterfølgende. Plantning, det er altid et stort problem, og man skal være meget omhyggelig med den. Det er faktisk altid jorden, der er problemet, når det er, at man skal plante. Hvis der jorden ikke er tilberedt rigtigt, jamen så kan planterne og dermed græsset heller ikke gro der. Græsplænen, det er jo den del i haven, som man altid er meget opmærksom på, skal være i orden. Derfor mos i græsplænen er det største problem, og der er det altid et eller andet. Det er måske gødningsforholdene, der er forkerte, eller at der er store træer, der skygger, eller fugtige pletter på plænen. Det at lægge fliser og vælge de rigtige fliser, det er jo altid en smagssag. Det kan være, at det skal være betonfliser, eller det skal være natursten, man skal vælge. Men det er altid værd at få en rigtig god snak med os om. Træerne de beskæres bedst, når det er, at de vokser, når de gror. Så udvikler det sig hele tiden, og dermed så heler sårene hurtigt. Efter at vi har anlagt en have eller en park, så er det også muligt for at lave en aftale med os Tornelykke på, at vi kan passe området efterfølgende. Det kan være med hækklipning, det kan være med græsslåning, det kan om vinteren være snerydning, og det kan være opsamling af affald eller lignende. Det, der er vigtigt at vide, det er, at vi har vores kompetencer inden for landbrug og gartneri, og vi ved, hvordan jorden den skal tilberedes rigtigt, for at planterne har de optimale betingelser. Man skal vælge Tornlykke som sin samarbejdspartner, fordi vi kan hele paletten fra at hjælpe dig hele vejen igennem dit anlægsprojekt. Fra idé til virkelighed, Tornlykke er med dig hele vejen.